Jeg var selvlandsdøven med min efterskole, hvor vi så var samlet alle de her efterskoler i Danmark. Ved tilfælde, der kom vi gående, nogle gutter og jeg, og lige pludselig så stod man ind i nogen, hvor jeg bare tænkte, de der ansigter, de virker bare bekendt. Og så lige pludselig så slog man det mig. De er jo hjemmefra, hvor jeg kommer fra. Og så det har så gjort det, at jeg faldt i snak med dem til landsstævnen, og dem har jeg stadig kontakt til den dag i dag. Det bedste ved landsstævnen, det er det sociale. Udfordre hinanden og gøre skøre ting, og så samtidig få en fed sommer sammen.